Hallo altså. Vi er på vej ned på Kridthøj Torv, fordi jeg har en pakke, der har ligget i en pakkeboks nogle dage nu. Så ja, den skal jeg ned og hente. Så skal vi videre over til Netto, fordi der er der vaskemiddel på tilbud. Så mega spændende. Bum, så er jeg nede for at hente pakker. Nu skal jeg bare lige have fundet kode og så videre start. Tryk her. Hvad sagde jeg? 2, 3, 6, 3, ikke? The pop is open. Yes. Så er der pakke. Jeg ved det ikke helt. Så skal vi ghetto. Nu sveder jeg bare. En inklusiv kop og sked. Mikrobølgeovns riskover. Inklusiv sked. Stop. Jeg har fået 2 toiletskuerstiks. Jeg har ikke... der var den. Awesome sauce. Det er det der, vi skal bruge. We're almost home. Anja har taget tasken. Anja er halvt. Nej. Det er sådan med heste. Når de er halvt, så bliver man desværre nødt til at aflive dem. Så jeg har fået åbnet min pakke. Det var de her 2. Kingdom Hearts 1 og 2. Nu skal jeg lige rydde op heroppe, så jeg faktisk kan få støvsuget, og så skal jeg lige finde plads til dem her i skabene derovre, hvor alt vores ting står bagved trommesættet. We need to clean this place. Godt så. Jeg har fået ryddet op i mine spil. Det der, det er stakken af de spil, der skal sælges på den ene eller anden led. Anja har været så sød og støvsuge. Det er simpelthen fantastisk, så nu er der kommet nogenlunde styr på det. Nu vil jeg gå og købe ind. Maden er klar. Vi kunne ikke få nogen falafler, så der bliver kylling i dag, men vi spiser pizza. Børnene skal lige kaldes til bordet, og så så klæder Karoline en let og ubehagelig oplevelse i dag. Puk, hun klodsede bremserne foran hende, hvilket betød, at Karoline var nødt til at bremse meget hårdt op. Hvilket basically resulterede i, at Karolines forgaffel knækkede. Sådan der. Lige her. Der er forgaflen simpelthen knækket, fordi hun bremsede. Så nu må vi se, hvad Rubicykler siger til den. Så, børnene er lagt. Jeg har gået og snakket på kold lasagne. Jeg har set et afsnit af Stranger Things, men børnene var til svømning. Nu har vi alle sammen fået en gin tonic. Nu tror jeg, vi sætter os og ser noget et eller andet. Og så kalder vi det en dag. Så tak fordi I så med. Vi ses i morgen og alt det der jazz. Karoline har allerede sat sig klar med hovedtelefonerne for sig selv. Med sin egen telefon. Vi er simpelthen så sociale. Nå, vi ses i morgen.